Goddag. Of Charles. Head of Charles. Ja. Head of Art Direction. Ja. Og han har produceret de her, og René har taget nogle nærbilleder af dem. Så her har vi altså hjemmelavet øl. Oh. Det tog lang tid at brygge øl, ikke? Og ja, med... Nej. Øl! Kan du rystes først? Ja. Du har stadig julebryg med øl. Oh. Hvad? Den kunne ikke skrive øl. Den kunne ikke skrive øl, så det var ikke det. Det var en amerikansk hjemmeside. Det vil sige, at vi kan også komme ud i den store verden. Skål! Skål!